Jeg kan ikke. Jeg kan ikke. Nej, det gider ikke mere. Hvad siger du? Jeg gider ikke mere. Hvad siger du? Jeg gider ikke mere. Hvad siger du med hovedet? Gør lige det med hovedet 2 gange. Jeg kan ikke. Kan du ikke? Bare ham lige. Bare lige remix. Og for helvede. Det er en frier til mig. Nej, gør. Nej, bare. Hvad så? Det er så sletter du. Martin Peter, Hvad? kendte efter mig. Kendte efter mig. Jeg kan godt lide pølsemix. Jeg kan godt lide pølsemix. Altså, jeg kan godt lide pølsemix. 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 Det er fandme dejligt. Mohammed kan godt lide pøl. Fucking svans. Hvad siger du, din dansker? Nå? Så wallah. Nej, det sagde Ja, jeg ikke. wallah. Jeg kan ikke lægge det på YouTube, fordi så får jeg tæsk. Er det her? Ja. Er du den her, det gør igen. Homo. Martin Peter er nøgen. Det er da hyggeligt at se.